Christoffer Ringel, nomineret for altid at gå efter de yngre damer og være våget på de sociale medier som Facebook og Instagram. Simone Østergaard Carlsen, nomineret for altid at være klar på en ny ud på redder. Hvis de er ekstra heldige, tilbyder hun gerne madrassen derhjemme. Julie Benson, nomineret for at nedlægge drenge på stribe og altid være klar på flere shots. Alexander Ege, nomineret for altid at være så langsom og sin yndlingssætning, det er fucking cute. Louise Holst, nomineret for Kasper Andersen, nomineret for altid at komme 5 minutter for sent og sove i timerne. Jakob Kammerskov, nomineret for sine fantastiske fashion skills og altid være klar på en krammer. Anders Folmer, nomineret for at komplimentere pigerne og være en overraskende god danser. Anders Blom, nomineret for sit søde smil og sine gode manerer.